Hvis man skal indtaste en ligning, så skal man åbne et matematikfelt, så jeg trykker selvfølgelig på Ctrl-M. Og her indtaster jeg så, at jeg skal løse en ligning. Og det må man gøre på engelsk, det hedder solve. Sådan der. I kan se, at så længe jeg mangler det sidste bogstav, så tænker den, hvad man har i gang med at skrive. Og hvis jeg bare skriver noget pludderplader, så bliver den ved med at være kursiv. Men i det øjeblik, at den ved, hvad er, at der er en kommando, den kender, så bliver det rejst op, så det ikke er italic eller kursiv. Så ved man ligesom, at man har fat i en rigtig form. Så sætter man en parentes begynd, og bemærk, at den selv sætter så en parentes slut. Det er jo god skik altid at have lige mange parenteser, når man er hver sin vej. Så derfor behøver man ikke at sætte en afslutningsparentes. Det har den allerede gjort. Men nu skal jeg så skrive et eller andet. Og lad os sige, at jeg vil løse en ligning, der hedder 3x plus 5 lige med 7. Ja, så skriver jeg 3x plus 5 lige med 7. Her kan man jo lige bemærke, at den altså godt forstår, at 3x er det samme som 3 gange x. Hvis jeg trykker Enter nu, så sker der ikke rigtig noget andet, end den skriver noget volapyk. Den vil nemlig gerne have at vide, hvad er det for en ubekendt, den skal finde. Og vi synes måske, det er logisk, at det er x, men det gør den ikke, så man skal skrive det til den. Det gør man ved at skrive komma x, og så retur. Så forklarer den også, at x er så 2/3. Det er altså det, man kalder syntaksen, altså hvordan det skal indtastes helt præcist. Så kan jeg lige vise jer nu, hvis man ikke er så glad for brøker, og man gerne vil have det i afrundet tal, så kan man skrive, gå op på den samme form, man havde før her. Og i det øjeblik, jeg trykker retur, så vil den bare eksekvere det igen. Men hvis jeg nu trykker Ctrl og så Enter, så afrunder den tallet. Så ved jeg det. Hvis jeg vil have det tilbage til det andet, så skriver jeg bare retur på den. Vi tager lige et par eksempler mere. Nu vil jeg gerne løse en anden gradsligning. Jeg skriver solve, og så skriver jeg x i anden. Og så skal jeg ikke skrive videre, for så bliver den oppe her. Så jeg skal lige have den ned, det gør jeg ved at skrive pil til højre. Og så skriver jeg for eksempel plus 3x minus 2 er lige med 0. Og igen, komma x. Sådan så den ved, det er x, den skal finde. Og retur. Vi ser, at der var to løsninger, som er temmelig grimme. Og da den ikke så godt kan lide afrunden, det er jo ikke særlig matematisk, så får vi dem altså på en form, hvor de er fuldstændig eksakte. Og igen, hvis vi har det her som et afrundet resultat, så trykker vi bare Ctrl retur. Det er sådan i matematik, i dansk matematikundervisning, at man ikke godkender det her som korrekt besvaret, hvis det var at løse en ligning. Så hvis det her var en besvarelse, så skulle der have stået løs ligningen 3x plus 5 lige med 7. Så skulle I skrive, benytter funktionen solve. Strengt taget behøver man jo ikke at skrive det, fordi man kan jo se, at I har benyttet funktionen solve, netop fordi den skifter farve. Men lad os nu bare gøre det. Er vi så færdige? Nej, det er vi ikke, fordi den her lille trekant, det er sådan set ikke dansk standard matematik, så vi er nødt til at oversætte det her til dansk, og så skrive, vi ser, at løsningen er. Og så skriver vi så, x er lig med 2/3. Det kan blive til den her notation, hvis det er, fordi jeg har jo ikke noget matematikfelt nu. Så et lille trick er, at hvis jeg gerne vil have det til at stå som en rigtig brøk, som vi ser heroppe, ja, så kan jeg lige markere det, og så trykke Ctrl-M bagefter. Det er sådan en lille fif. Så skriver den det faktisk rigtig pænt. Men det, der står her, det er sådan set sådan, at man i Danmark gerne vil have, at I besvarer en opgave. Og man kan jo sige, at al information er faktisk her. Så hvorfor have alt andet med? Ja, det er sådan lidt med forskellige kultur, forskellige praksis rundt omkring. Vi vil gerne have, at kursister og elever forstår, at når man får en opgave, så skal man lige præsentere den. Der skal vælges en løsningsstrategi. Den skal eksekveres, og så skal der være en konklusion. Så forestil jer, hver eneste lille opgave, det er faktisk en lille mini-rapport, kan man egentlig godt sige, med en indledning, en metode og en konklusion. Og det samme skulle selvfølgelig være hernede. Og hernede, der kan jeg lige bede om at kigge på det, jeg har highlightet her. Fordi vi bemærker også en anden ting. Det her program er et engelsk program, eller amerikansk program, og derfor bruger det amerikansk notation, og der bruger man punktum i stedet for komma. Og det er jo yderligere et argument for, at vi er nødt til at oversætte det her til dansk i en konklusion. Så hernede vil man skrive
vi ser, at løsningerne er x lig med, og nu skal vi så bruge komma, ikke? Så skal vi minus 3, 30278, x lig 0,302776. Så det vil altså være den måde, vi gør det på. Så kan man lige lave dem fed ved at trykke på bold heroppe. Lige sådan her. Sådan, så vil vi have en pæn besvarelse.